Hej, det er Brian fra privatleasing.dk. I dag er jeg taget ud for at se på nogle af vores lidt større familiebiler. Og her bag ved mig, der har vi en Hyundai i30 stationcar stående. Så lad os prøve at gå lidt tættere på og tage en runde om den og se, hvad er det for noget, vi skal kigge på. Hyundai i30 i den her stationcar variant er en rigtig fin og egentlig ganske elegant bil, synes jeg. Den har nogle meget fine linjer, og det giver den sådan lidt, de her skarpe linjer giver den sådan lidt et slankt udtryk. Bilen, fordi den stationcar er ganske rummelig. Kigger man i en hatchback-udgave, altså den almindelige udgave af en bil som den her, så er rummeligheden inde i bilen også rigtig fin. Men specielt i stationcar-varianten har vi jo en bagagerum med masser af plads. Det kigger vi på senere. Denne her udstyrsvariant, vi står ved, er den, der hedder Essential. Det vil sige, det er en mellemudstyrsvariant, men i min optik, så mangler den altså ikke noget udstyr, og det vil jeg se frem til at vise jer senere i videoen. Jeg vil faktisk sige, både hvis man ser bilen forfra, når man ser den hen langs siden, og når man ser bagenden, så er det her en ganske nydelig bil. Men prøv at tage et godt kig på bilen. Den er jeres eget indtryk, og se om det ikke også kunne være noget for jer. Hyundai i30 er en ganske rummelig bil. Hvis man sætter sig ind på forsædet, så er der virkelig god plads på førersædet. Der er nem indstigning. Sæderne er gode, komfortable. Man kan finde en rigtig god sædeposition og kørestilling. Der er god sidestøtte. Der er god støtte til låret. Og der er rigtig god plads over til sidemanden. Det er et dejligt sted at sidde, hvis man skal, uanset om man skal på langtur, eller om man bare skal have en lille kort tur. Den her Hyundai i30 i Essential er rigtig fint udstyret. Selvom man kan sige, at det er en mellemudstyrsvariant, så har den altså, jeg vil sige, det allermest nødvendige udstyr. Den har fartpilot, den har vognbaneassistent, den har Apple CarPlay, Android Auto, den har 2-zone klimaanlæg, den har sædevarme, den har endda ret varme til de kolde vintermorgen, så er det jo rigtig dejligt. Og så har den her variant automatgear. Bilen har også baksensor, hvilket jo også er med til at højne sikkerheden. Det er hurtigt at finde ud af og nemt at navigere i. En anden fed detalje i Hyundai i30 er, at den har bakkamera. Det er virkelig også godt for sikkerheden. Når man nu har indstillet sædet, så det passer ind til mig, jeg er 1,80 meter høj, så er det også altid interessant at se, hvordan er pladsen på bagsædet. Så lad os prøve at tjekke ud, om ikke der også er en rigtig god plads derom. Bagsædet på sådan en Hyundai i30 er også virkelig godt. Der er en god døråbning, så det vil sige, at det er nemt at komme ind i bilen. Bagsædet på den her Hyundai i30 er virkelig behageligt at sidde i. Meget komfortabel, god lårstøtte, og så er der faktisk rigtig fin plads op til førersædet. Der er en god lofthøjde. Så jeg vil sige, skulle man sidde her, og man ikke nødvendigvis skulle sidde foran, så er det her et virkelig godt sted at sidde på de lange ture. Midtersædet herinde, det er faktisk også ganske behageligt. Der er god plads inde i bilen, den er dejlig rummelig. Når man nu har en familiebil, så tænker vi jo selvfølgelig også på de små børn. Er der mulighed for at have en ordentlig autostol heri, og er der plads til dem? Lad os prøve at tjekke det ud. Jeg har nu lige monteret autostol i bilen.
Der er naturligvis Isofix-beslag. Det er der i alle vores biler. Med en autostol monteret ved siden af, kan vi se, at der er stadigvæk rigtig god plads i bilen. Også selvom man lige skulle være 2 mennesker, der sidder her. På sådan en lidt kortere ture vil det her snilt kunne lade sig gøre. Det er altså en meget rummelig bil. Og nu er det jo en familiebil, og det er en stationcar. Så vi skal også kigge ind i pladsen i bagagerummet. Hvis nu hele familien skal på sommerhustur, så er der rigelig plads i den her bil. Lad os prøve at tjekke det ud. Bagagerummet i sådan en Hyundai i30 stationcar er virkelig stort. Det er rigtig dybt. Der er langt ind til bagsæderne. Der er god plads i bredden på bagagerummet. Og så er der ikke nogen læssekant. Det vil sige, du kan bare skubbe dine varer ind, uden at risikere at ødelægge dem. Har du noget, du tænker, at det skal ikke lige ligge fremme i bagagerummet, så er der virkelig stort rum hernede under en lille klap, hvor der er plads til alskens ting og sager. Der er endda også et par ekstra rum herinde under, så der er virkelig meget opbevaringsplads herinde under. Hvis man nu tænker, vi trænger lige til at skulle en tur i IKEA, jeg har brug for noget ekstra plads, så klapper man bare bagsæderne ned. Og så har du virkelig imponerende god bagagerumsplads. Lad os prøve at se på rummeligheden i bagagerummet på sådan en Hyundai i30 stationcar. Jeg er familiefar og er derfor svært god til Tetris. Jeg har fyldt bilen til en sommerhustur. 2 voksne, 2 børn. Tjek det her ud. Sådan. Virkelig god plads. Har du spørgsmål til den bil, du lige har set, eller til nogle af vores andre biler, så klik ind på sitet, eller tag kontakt til os. Vi sidder altid klar til at hjælpe dig. Vi ses på privatleasing.dk.